kommer der forhåbentlig et slide, der kan meddele jer, hvad det er for nogle spørgsmål, vi skal diskutere i denne her runde. Og mens jeg lige introducerer jer til temaerne, så vil jeg først bede paneldeltagerne om at komme op. Hvis I kommer op her, I må ikke klappe, for så kan I ikke høre, hvad jeg siger. I får lov at klappe bagefter til af paneldeltagerne, som sætter sig her bag ved mig en efter en. Vi skal diskutere, hvad der skal til for at gøre Danmark til verdens bedste iværksætternation. I kan godt huske, at før finanskrisen og før 9. sæt mod Kina og før alt det her, der var vi jo altså lidt af den der opfattelse, at Danmark var verdensmestre i det hele. Hvad er man villig til at gøre for at blive så god som muligt? Er politikerne modne til at gøre en forskel på risikotagere og den almindelige befolkning? Er problemet stort nok til, at det her virkelig kræver politisk opmærksomhed? Hvor meget er overdrevet, når man diskuterer det her, og hvor meget er fuldstændig reelle vanskeligheder, som skal adresseres? Det er nogle af de spørgsmål, vi skal diskutere nu. Og så må I gerne klappe af panelen. All right. Jeg tror, vi tager på god gammeldags manér et navneopråb her, så vi får jer alle sammen præsenteret. I har mødt ministeren Hans Christian. Han sidder der, Hans Christian Skibø, der er erhvervs- og vækstordfører for Dansk Folkeparti. Rasmus Nordqvist her fra Alternativet, som også er en form for iværksætteri, kan man roligt sige. Christina Egelund, iværksætterordfører fra Liberal Alliance. Der sidder Christina. Så har vi Niels, som sidder lige her. Niels Storm Stenbæk, han er cheføkonom og underdirektør i Finansrådet. Ulla, du må gerne række hånden op. Også der sidder Ulla, hun er partner i det, der hedder SEED. Det kommer vi til at høre mere om. Søren Friis. Det er mig. Du sidder lige ved siden af mig. Markedsdirektør i Dansk Erhverv. Og så endelig Carsten Møllegaard. Carsten, også velkommen til dig, som jo er direktør i ASE og partner i IVX. Godt. Så fik vi panelet præsenteret. Og så lad mig starte over hos dig, Søren. Fordi nu sagde jeg før, om der er en risiko for, at iværksætterne ligesom ender med at sidde i en lejr for sig selv over på den ene side af erhvervslivet, og så sidder alle de gamle virksomheder over på den anden. Det kunne godt lyde sådan, når man hører, hvor svært det er at rejse penge, hvor svært det er at vinde gehør for sine idéer. Hvad er forklaringen på det? Jeg tror ikke, der er noget modsætningsforhold i ret mange situationer mellem, hvad kan man sige, det gamle etablerede erhvervsliv og iværksætternes interesser. Tværtimod så tror jeg, at meget af det, man kan bruge iværksætterpolitikken til, det er jo at få rusket op i noget af det, som hæmmer os økonomisk. Og jeg tror, der er rigtig mange virksomheder, som et eller andet sted erkender, at det er godt, der kommer nogle nye virksomheder ind og ånder dem lidt i nakken. Jeg tror også, der er nogen, der får lidt sved på panden, men sådan må det være. Men jeg synes, når man kigger på iværksætterne, så er de jo tit et spejl for, hvad der er galt i politikken. Det er altid iværksætterne, der mærker de administrative byrder hårdest, fordi de starter op. Men administrative byrder generer jo alle virksomheder. Ikke? Adgang til kapital er vigtigt for iværksættere, men det er jo også vigtigt for virksomheder, der skal udvide, der skal eksportere. Nu er I jo en organisation, Søren. Dansk Erhverv er en organisation, der har med masser af medlemmer, og I skal repræsentere masser af interesser. Men det lyder også lidt som om, du siger, der er ikke særskilte iværksætterproblemer. Der er ikke særskilte iværksættervanskeligheder. Der er masser af udfordringer, men jeg synes ikke, der er nogen idé i sådan at kategorisere dem og så sige, det her hører hjemme for de her virksomheder, det her hjemme for de her virksomheder. Det er jo meget mere interessant at tale om, hvad vi kan gøre ved problemerne, synes jeg. Ulla, er det rigtigt? Hvis vi ser på det fuldstændig overordnet, er det rigtigt at sige, om vi har en særlig udfordring i Danmark med det her iværksætteri, det skal vi se at blive bedre til? Eller handler det mere om, som Søren siger, at se på det under et, hvad der er godt for erhvervslivet, det er godt for iværksætterne. Hvad der er skidt for erhvervslivet, siger du, det mærker iværksætterne først af alt. Nej, altså jeg synes, at det er, man skal lige stille små og store virksomheder. Og hvis for eksempel Danfoss, de vil udvikle et nyt produkt og markedsføre det, så kan de trække alle omkostningerne fra efterhånden, som de opstår, og også hvis de har et tab. Iværksættere, de taber det hele og kan ikke trække det fra. Så jeg synes, der er mange ting, der gør, at det er sværere at være iværksætter. Og siger du dermed, at det ikke det er ikke kun et mentalitetsspørgsmål. Det handler ikke kun om, hvordan vi tænker. Det handler ikke kun om mangel på åbenhed over for nye idéer. Det handler også om nogle strukturer. Det handler om noget lovgivning. Ja, det gør det. Hvor svært ville det være at gøre op med? Hvor svært ville det være at fjerne de problemer, hvis man kunne? Jamen altså, folk hader jo, når man siger, at det ligger meget af det i de overordnede rammevilkår, men jeg synes, at der skal være en meget bedre balance mellem risiko og afkast for at være iværksætter. Hvis vi skal lykkes med at være et af verdens førende iværksætternationer, så skal vi jo kunne tiltrække de bedste mennesker til at lede de her virksomheder, og de har mulighed for at få job med aktieoptioner osv. i Novo og alle mulige andre steder, så det er også vigtigt, at de ramme vilkår, når det endelig lykkes for iværksætterne, at de så også tjener tilstrækkeligt på det, fordi ellers så er det svært. Alright, Carsten,
Hvis du kunne fjerne et problem, pege på et problem og sige, det der, den der barriere, den der vanskelighed, den skal vi fjerne fra det ene øjeblik til den anden. Hvad skulle det være? Jamen, så vil jeg tage udgangspunkt i noget af det, Christian var anledningsvis inde på, nemlig at mange af iværksætterne i Danmark, de starter ikke, når de er 20. De starter, når de er 30 eller 35 eller 40 år. Og at de er en del af en samfund og en samfundsmodel, hvor at man blandt andet har adgang til noget tryghed, noget pension og alt muligt andet, ja, som man vinker farvel til, hvis man siger ja tak så til tilbage. Det første, du ville fjerne fra det danske samfund, det var trygheden. Øjeblikkeligt. Ja. Nej, jeg vil sørge for, at der var ens og lige adgang til den tryghed, som vi alle sammen er med til at betale via skatten eller medlem af andre bidrag til i andre modeller. Ja. Men lad os nu, hvis vi nu prøver at opdele det sådan lidt i flere, fordi der er politikere, der har prøvet det der, det kan Christina tale med om, de har prøvet at fjerne trygheden. Det, der er ikke 90 mandater for det endnu, som ministeren var inde på før. Nej. Hvis vi nu tager det andet, hvor du siger, at folk er simpelthen for gamle, de er simpelthen for gamle, når de kommer i gang. Er der noget der? Er der noget i forhold til at sige, hvornår man er iværksætter, hvor længe har man lov til at være, skal vi sige, ung og ny? Der er i hvert fald noget om, at vi uddanner til at være lønmodtagere. Og det vil også være en stor ting at få på dagsordenen i alle uddannelsesmæssige sammenhæng, at det spor, der hedder at starte sin egen virksomhed, det er rent faktisk noget, man kan. Mm. Det er ikke noget, der bliver lagt hindringer for i forbindelse med gennemførelsen af en uddannelse. Men kan man det? Altså kan man opdrage folk til iværksætteri? Det lyder lidt mærkeligt, fordi mange af de kvaliteter, som man ved, at iværksættere har, er jo dem, der ligger længst fra uddannelsessystemet. Jeg hørte en oplægsholder engang, der sagde, han havde lavet en undersøgelse, refereret i hvert fald til en undersøgelse af amerikanske milliardærer, han sagde, de milliardærer, de har ingenting til fælles, ingen af dem har en uddannelse. Så hvis du samler 20 mennesker i et rum og giver dem en kursus i at blive milliardærer, så ved du en ting, det vil ikke lykkes nogen af dem. Kan man lære at blive iværksætter? Der findes i hvert fald nogle af de værksmiljøer, der er ude i verden, som vi gerne vil spejle os i og være ligesom, nemlig ja, for eksempel Israel og Singapore, hvor det jo fint kan lade sig gøre. Mm. Så hvis det kan lade sig gøre der, kan det også lade sig gøre her. Alright. Niels, lad os høre en gang tilbagevendende. Vi har hørt det også i de oplæg, vi hørte her tidligere på eftermiddagen. Der er altså et problem med pengene. Det oplever mange. Der er tilsyneladende ikke kapital nok. Hvad er forklaringen på det? Jeg tror, man skal skille mellem de forskellige typer af kapital. Lidt tættere på mikrofonen, tak. Jeg tror, man skal skille mellem de forskellige typer af kapital, og jeg er helt enig i, at sådan noget som risikovillig kapital, det er der visse barriere for i Danmark. Og der er lidt oplagt, at vi kan kigge på, hvordan er det med at beskatte egen kapital i Danmark. Og det kan være flere ting. Det kan både være aktieavancebeskatning, det kan være udvidet beskatning. Men det kan også være sådan noget som tænke i, kunne man for eksempel indføre et fradrag på egen kapital, ligesom man kan have lov til at trække sine renteudgifter fra på en anden måde. Det vigtige er, at der kommer noget mere risikovillig kapital ind i. Så det vil sige, du kan virkelig godt se, du mener, at politikerne har nogle redskaber, de har nogle håndtag, de kan skrue på for at gøre mere kapital tilgængeligt? Helt klart. Hvad forhindrer det nu? Hvad er det, der forhindrer i, hvis det er let, hvis det er til at med at gøre? Jamen, det koster jo nogle penge, og til det skal man også tænke hele skattesystemet sammen. Altså, man skal jo tænke i nogle værnsregler, så folk ikke ligger og... Lidt tættere på mikrofonen. Og så tror jeg, hvis vi skruer lidt ned, og så rykker tættere på. Ja. Man skal også tænke i nogle værnsregler, så folk ikke ligger og flytter overskud rundt, så de henholdsvis får udbetalt som arbejdsindkomst i den ene periode, og så som kapitalindkomst i den anden periode. Så det, man skal tænke det hele sammen på en eller anden måde, men man kan helt sikkert godt kigge lidt mere, for eksempel til de andre skandinaviske lande, hvor man har sådan noget som dual indkomstbeskatning, okay, hvor beskatningen af kapital er lavere relativt end arbejdsindkomst, for eksempel. Så du siger, at der er virkelig en skævhed i den måde, lovgivningen er indrettet på nu. Det handler ikke om at gå ind og give særlige vilkår eller forkæle iværksættere særligt. Det handler mere om, at der er en skævhed i den måde, lovgivningen fungerer på. Jeg går helt klart ikke ind for særlige vilkår til iværksættere, men der kan godt være noget omkring det, der, som blev sagt i starten med, om kan man f.eks. fremføre nogle underskud, så man kan få lov til at trække nogle udgifter fra. Alright, Christina Ilo, nu er det jo altså, at du skal protestere. Og at du skal sige alt det her med, at man skal lave tiltag, og man skal gøre alt muligt, og der skal være alle mulige ordninger og alle mulige, så det er I jo imod, ikke også? I mener jo, at det kun er det rå, fri marked, der skal have lov til at fungere. Så det første, du ville gøre, det var i virkeligheden, du ville fjerne politikerne fra rummet her, ikke? Jeg kan høre, det er dig, der udlægger vores politik. Det er jo jamen, fantastisk. Jamen, hvad hedder det? Du sagde før, at Liberal Alliance er eksperter i det her med at skabe utryghed. Jeg vil sige, hvis der er noget, som gør mig vildt utryg, så er det, når OECD for eksempel laver en undersøgelse blandt 34 lande, om hvor synes folk, at det er fedt og attraktivt at slå sig ned som iværksætter. Der banker Danmark ud som nummer 21. Det er ikke godt nok, og det synes jeg er utryghedsskabende. I forhold til debatten med, om kan man gøre noget særskilt for iværksættere, jeg er fuldstændig enig i, at det handler jo om generelt at have gode rammebetingelser for at drive erhverv i Danmark. Det kommer ikke som nogen overraskelse for nogen, tror jeg, at vi gerne vil sænke skatten, og det er vi faktisk temmelig ambitiøse med. I forhold til at gøre noget særligt for iværksætterne,
der er der bare nogle små ting, som man egentlig kan gøre, som ikke koster særlig meget, men som betyder rigtig meget for iværksætterne. For eksempel det her med at gøre sig attraktiv for at få de rigtige og de dygtige medarbejdere. Der er det vanskeligt for en nystartet virksomhed, som ikke har en masse penge, at kunne konkurrere med store etablerede virksomheder. Det man kan gøre, det er for eksempel at gøre det nemmere at udstede medarbejderaktier. Og det kan man godt gøre i dag. Problemet er bare, at i det sekund, man gør det i Danmark i dag, så kommer skat og siger, at så skal man beskattes af det. Den beskatning kunne man for eksempel udskyde til det sekund, man sælger aktien og faktisk realiserer den værdi. Det er en lille bitte ting, som ikke koster særlig meget for statskassen, men som faktisk vil gøre det nemmere for iværksætterne og tiltrække de rigtige mennesker. Så du siger ja, altså grundlæggende siger du ja, der er nogle punkter, man kan pege på, der er noget, man kan rydde op i, men helt overordnet, der er du dybest set enig med Søren, der starter med at sige, erhvervslivet, det er lige med iværksætter, iværksætter lige med erhvervslivet. Jamen altså, helt overordnet, det største problem, vi har, er, at det er for dyrt at drive virksomhed i Danmark. Det koster for mange penge i skat, der er for mange regler, politikerne sætter for alt for mange tiltag, og dybest set står vi sådan set mest i vejen, og det skal vi holde op med. Se en gang, Rasmus Nordqvist, det er jo her, hvor I har... Er du helt sikker på, Rasmus, at Liberal Alliance ikke har ret, og det eneste, man skulle gøre, det var at sænke skatten, så langt ned den kan komme? Jeg er helt enig med Liberal Alliance i, at vi skal se på skatten og hvordan vi bruger skat. For eksempel så, i stedet for at tro, at vi skal skrue på skatten, så vi får et højere forbrug hos private, så vil jeg hellere skrue på skatten, så vi får private formuer ud og blive investeret i virksomheder til fremtiden. Og det er jo også en måde, man kan bruge skat på. Det er ikke nødvendigvis at sige, at sænke skatten generelt, og så skal vi bare ud og bruge en masse penge i det her samfund. Nej, vi skal jo netop have de formuer, der er i Danmark. Der er rigtig mange penge i Danmark. Og dem vil jeg da hellere ud og arbejde hos startups og virksomheder, der er i gang med at generere noget reelt værdi, i stedet for på et tomt forbrug. Men det her, den her ambition om, at det er jo noget, I har slået jer op på i Alternativet, den her ambition om at sige, at vi skal være en nation af iværksættere, kan det lade sig gøre? Ja, det kan det da, men det kræver for det første, at vi ser på hele uddannelsesområdet i den grad, fordi vi har en kulturforandring, vi skal skabe. Jeg er helt enig i, at vi lige nu desværre uddanner folk til at blive jobtagere, i stedet for jobskabere. Og der bliver vi nødt til at gå ind og se på, er en fremdriftsreform det rigtige at gøre, hvis det er, vi gerne vil skabe flere iværksættere, og hvordan kan vi undervise bedre i gymnasierne inden for iværksætteri, og også i folkeskolen. Men så skal vi selvfølgelig også se på, hvordan er det, vi kan skabe kapital til de her virksomheder, der gerne vil startes op. Og der synes jeg bare, det er mere interessant at se på alle de penge, der er i det danske samfund. Hvordan kan vi få dem ud at arbejde i virksomheder, i stedet for hele tiden at skrue på skatter, der skal skabe et højere forbrug? Og right, Hans Christian Skiby, kan politikerne beslutte sig for at skabe flere iværksættere? Kan det så gøre? Ja, det kan man jo sagtens, og det hele afgøres jo selvfølgelig ved, hvad det er for nogle rammer, vi har i Danmark at tilbyde de folk, der ønsker at starte en dansk virksomhed. Et af de steder, hvor jeg tror, man kan gå ind virkelig og få det rationale, det er jo, hvis vi kigger på den måde, som man i dag tilbyder de her forskellige former over for iværksættere. Der er over 160 forskellige støtteordningsmodeller, som man bliver præsenteret for, hvis man kommer som iværksætter. Mm. Hvor skal man nær sagt begynde, og hvor skal man slutte? Hvor skal man gå hen med sin bank og sin revisor? Og hvor mange konsulenter skal man konsultere for at komme i gang? Så er lige det på baggrund af den måde, vi har opbygget det på igennem alt for mange år, hvor vi har haft knopskydning, den skal vi have lavet om, og det er også det, man har gjort i andre lande. Alright. Om et øjeblik vil jeg gerne høre salen, om der er nogen spørgsmål, indlæg og kommentarer. I må gerne formulere jer så kort, som oplægsholderne gør. Ræk poten i vejret, I får muligheden om lidt. Men Troels Lund Poulsen, jeg vil lige spille præcis den bold videre til dig. Fordi det er vel jo det, som regeringen i hvert fald til synligheden har på programmet, lidt i forlængelse af det, Hans Christian sagde, nemlig rydde op i de der støtteordninger, og i stedet for at gå til det på en anden måde. Kan I gøre alvor af det? Det håber jeg. Det håber jeg, tror jeg. Men jeg har prøvet det her før. Og nu prøver vi det igen. Det er det gode politik. Man kan gøre det samme flere gange. Ja. Men sidst vi diskuterede, der var alle jo enige om, at det er en rigtig god idé, indtil man bliver konkrete. Ja. For når vi så skal til at være konkrete, både i forhold til den indirekte støtte og i forhold til den direkte støtte, så begynder balladen at komme. Men sandheden er bare, at vi bliver nødt til at gøre det, hvis vi skal skaffe nogle midler til at kan lave nogle målrettede sænkelser af nogle af de afgifter, som udfordrer os. Mm. Og det tror jeg da, fordi at nu har jeg da hørt rigtig mange sige, at det er en god idé, og så tror jeg da også, at de vil støtte det, når vi kommer med forslaget. Christine? Jamen, nu kan vi jo næsten lave en aftale her, fordi ikke fordi vi skal flytte forhandlingerne herop, men ellers kunne det måske være lidt forfriskende. Men jeg vil rigtig gerne, og Liberale Alliance gang vil rigtig gerne være med til at luge ud i de her støtteordninger, men... Og der er en meget vigtig klausul på den aftale, det er, at så skal man ikke, når man så har nedlagt de der forskellige støtteordninger, bruge pengene på alt muligt andet af politikernes gode idéer inden for offentlig forbrug, så skal de bruges til skattelettelser. Trusun? Jamen, det var jo faktisk det, jeg sagde i går. Så det er jeg sådan set meget enig i. Jeg er ikke forandret holdning bare inden for de sidste 24 timer, så jeg mener stadigvæk det, jeg sagde i går. Hans Christian Skibby?
Altså der må jeg jo så skuffe jer, at det bliver ikke med vores stemmer i den form, som det bliver sagt, fordi en ting er jo at sige, at det er fint at sætte selskabsskatterne ned, og det har man jo også gjort i forbindelse med den seneste skatteaftale, som vi ikke er med i. Men det, der er vigtigt, det er jo, at skattelettelserne, de kommer kun dem til gode, der har genereret et stort overskud. Der, hvor vi skal bruge de her penge i stedet for, det er altså ved at gå ind og kigge på, hvad koster det at drifte i Danmark? Hvad koster det at have medarbejdere ansat? Hvad har vi af administrative byrder? Hvad har vi af produktionsomkostninger? Hvad har vi af energiafgifter? Og hvad har vi af alt muligt andet godt, som vi alle sammen har et fælles ansvar for at have bygget op for at finansiere Danmark? Rasmus. Og det skal vi altså ændre på først. Rasmus først. Jeg vil bare lige sige, selvfølgelig er det en god idé at rydde op i alle de her ting. Mm. Men det er da ikke for at smide dem ud på skattelettelser, der ikke har en dyt betydning. Det er da netop for at sige, så samler vi de her penge. Hvad kan vi så vælge at sætte ind over for? Hvad kan vi satse på i Danmark, som vi mener skal være fremtiden? Hvad vil du hellere bruge pengene på en skattelettelse? Jeg vil gerne bruge dem på, at vi hjælper virksomheder, der gerne vil være med til at skabe en bæredygtig omstilling af vores samfund, fordi det er der, vi ved, fremtiden ligger. Det er et kæmpe marked. Det er et globalt marked. Der skal vi da selvfølgelig byde ind. Søren Friis? Ej, det er måske lidt friskt, det der med at sige, at skattelettelse overhovedet ikke virker. Altså, selvfølgelig har skatten en betydning, og vi snakker meget om barriere for at starte egen virksomhed. Men vi er altså også nødt til at se på gulleroden for det, ikke? Og det der, jeg er meget enig med Niels i det her med at sige på, jamen, hvad er det, der kan få helt almindelige mennesker til, i stedet for at spare op i deres mursten og i deres pensionsopsparing, ja, hvor de her penge ikke gør nogen som helst gavn på, for beskæftigelse og for dynamik og for vækst i samfundet. Hvad så, hvis vi kunne få ændret den her beskatning, sådan så det blev mere attraktivt at sætte det her i nogle aktive ting? Og det kræver, at man er villig til at se på skatten. Carsten Møllgaard, nu skal vi ned til salen, men Carsten Møllgaard, du får lige sidste ord i den her runde. I forhold til det der med, du siger, Søren, det her med de enkelte opsparere, hvad kan få dem til at løbe flere risici? Måske i virkeligheden både som iværksætter, som investor, hvad ved jeg. Men i forhold til sådan, de større institutioner, det der med at få pensionskasserne på banen, det der med at få finanssektoren på banen, det der med at ændre den kultur, der tilsynende er, hvilke udsigter er der til, det kan lade sig gøre? Jamen, det er jo noget, der på tegnebrættet ser meget ikke ud, men når man lytter til for eksempel pensionsselskabernes tilgang til det, så er de jo sat i verden for at optimere et afkast på vegne af deres kunder. Ja. Og det er ikke altid, at det at finansiere iværksættervirksomheder, det er den mest sikre vej til den målsætning. Så i virkeligheden er der måske meget mere potentiale i at få forløst nogle af de private opsparinger, begunstiget i forhold til at deltage i et andet investeringsmiljø end det, Vils, vi har i Danmark i dag. Vils. Ja, der kunne man for eksempel gerne kigge på folks ratepensioner. Der er visse begrænsninger på, hvor meget man kan investere i unoterede aktier, for eksempel. Kunne man begynde at regulere det på de grænser, der er, så folk i højere grad kunne begynde at finansiere kapital til mindre virksomheder. Alright. Første spørgsmål. Den her, værsgo. Ja, det var der. Steffen Kirkegaard. I går læste jeg simpelthen, at Minnesota var et sted, som iværksætterne var begyndt at søge til, i stedet for Silicon Valley. Silicon Valley er det sted i verden, hvor der er flest penge til iværksætteri. Men de søger simpelthen til Minnesota, fordi Minnesota er begyndt at give en skatterabat til virksomheder, som er under 10 år gamle, når det er sådan, at de søger kapital. Det er noget af det, der skal gøres. Men alright, hvorfor... lad os lige prøve at høre, Christina, fordi hvad med det? Fordi der har du din skattelettelse, men den er målrettet en helt bestemt gruppe virksomheder. Det man kan gøre, altså lige præcis det der forslag har vi sådan set ikke, men vi har et andet forslag, som minder om det. I tråd med en af de tidligere opskabsholdere sagde, at vi skulle kigge lidt til UK, hvor der er et fantastisk investeringsmiljø. Og jeg har også hørt, at nogle af barriererne for at komme i gang er det her med, at det simpelthen er for vanskeligt at få risikovillig kapital. Mm. Helt konkret, så kunne man gøre det, at man siger, at når man investerer i en virksomhed, så kunne man have det der hedder et 10-10-forslag. Det lyder lidt polemisk, men det er det ikke. De første 10 millioner, man tjener personligt af at sælge en virksomhed, man investerer i, skal man kun beskattes 10% af. Det er noget, som kunne gøre, som kunne være særskilt for iværksættervirksomhederne, og som kunne gøre, at det blev nemmere at tiltrække kapital, fordi der så også, i tråd med det, du siger, er en gevinst i den anden ende for det. Så 10-10-forslag, 10% af de første 10 millioner, man tjener på at sælge en privat virksomhed. Men hver gang man gør det, Christina, det ved du godt, hver gang man laver sådan en ordning, hvor der er en eller anden form for undtagelse, så skaber man alle mulige muligheder for at spekulere i det. Man straffer i virkeligheden også en række mennesker for så ikke lige at have startet virksomheden på den måde, som man så belønner. Jo, og hvis man altid tænker så reaktionært, så kommer vi jo aldrig nogen vegne. Alright. Ja, værsgo. Ja, værsgo. Ja. Nå, undskyld, vi starter her og så herover bagefter. I'm so sorry. Værsgo. Ja, goddag. Mit navn er Susie Bianco. Jeg arbejder med velfærdsinnovation, hvor vi er meget afhængige af, at det offentlige faktisk er kunder for SMV'er, som kan skabe vækst og ny innovation. Hvad er jeres mål med at få det til at ske? Fordi der er en række rammebetingelser, blandt andet indkøbspolitikker, som gør det rigtig svært at gøre det i dag. Jeg ved, inden for OPIS, så er der 80% af de tiltag, som aldrig bliver til virksomheder og produkter.
Godt spørgsmål, Troels Lund Poulsen. I forhold til det der, den offentlige sektor, hele den der dagsorden, hvad kan man gøre der for at skabe plads til iværksætter? Skal man gøre det? Altså, jeg er meget nølende over for, at det offentlige ligesom skal være en testklud på, hvordan og hvorledes man skal, om man så må sige, vælge fremtidens produkt ud, hvis det er det, du spørger mig om. Nej, men jeg forstod så ikke, hvad du spurgte mig om, men så må du prøve at gentage det igen. Velfærdsinnovation, ikke? Ja, god idé. Okay, nu forstod jeg det bedre. I hvert fald nu er det mere klart for mig. Jeg prøvede jo i det oplæg, jeg kom med her i starten, at sige, at vi skal blive bedre til at nedbryde nogle af de kasser, som generelt findes, både i forhold til den kommunale verden, i forhold til den regionale verden, og også på Christiansborg. Og hvad det hedder, nogle af de ting, som jeg tror, vi skal have meget fokus på, det er jo netop at sikre, at nogle af de barrierer, vi har indbygget, at vi prøver at få dem til at gå væk. Jeg kan give et meget godt eksempel. Det er i forhold til, da vi lavede en meget spændende lov for år tilbage, der var bredt politisk vedtaget, der hed vandsektorloven. I vandsektorloven satte vi så, af mange forskellige årsager, det skal jeg ikke forklare i dag, der satte vi så en grænse for, hvor meget udviklingsaktivitet man kunne lave i forhold til nye innovative produkter. Mm. Da man så havde lavet det, så kommer det til nu at forhindre de vandselskaber, der gør det rigtig, rigtig godt i at udvikle sig, i at sælge deres produkter til Kina, fordi at der er der, om man så må sige, en begrænsning i den aftale, vi har lavet. Og det er jo lige præcis de der benspænd, hvor man indirekte kommer til at forhindre innovation, at vi skal have taget et opgør med, hvad enten det primært så er offentlige selskaber og virksomheder, fordi vi får indbygget nogle stopklodser. Og der kan jeg bare sige til dig, det bliver en lang, sej kamp, fordi at mange af de her ting har et ophæng i, hvad politiske partier er ment på Christiansborg, som de mente var helt rigtigt, da man gjorde det. Og når vi så skal til at se på det igen, så er der meget gammel strøm i de ledninger. Men altså, det er ikke mig, du møder modstand hos det. Jeg skal bare skaffe 90 mandat. Men nu skal du høre, hvad hedder det? I forhold til det her omkring, hvordan økonomien forandrer sig, hvordan den bliver anderledes, i forhold til Uber, i forhold til Ryanair, i forhold til alle de diskussioner, der er omkring hele sektorer, hele brancher i virkeligheden, der i de her år undergår enorme forandringer. Kommer vi til at se, Troels Lund Poulsen, et generelt dansk erhvervsliv, hvor også skal vi sige, store etablerede virksomheder og gamle virksomheder skal vende sig til omskiftelighed og konkurrence på vilkår, de faktisk aldrig før har kendt? Jeg tror, man må sige, at deløkonomi er kommet for at blive. Det bliver kun værre. Og derfor tror jeg også, det er meget vigtigt at sige, at hvis vi ikke, om man så må sige, griber den bold, så er vi med til at forhindre en vækst i Danmark. Det er lige præcis derfor, jeg mener, at vi også i samfundet, også fra politisk side, vi skal jo ikke definere, hvad væksten skal være, hvilke sektorer, men vi bliver nødt til at gøre to ting. Sørg for, at de deløkonomiske virksomheder, der vil etablere sig i Danmark, de får langt bedre vilkår. Ja. Det vil skabe flere arbejdspladser. Og to, så bliver vi selvfølgelig også nødt til at sikre, at vi ikke får skabt et parallelt samfund, hvor man er fuldstændig ligeglad med at betale skat og sådan nogle andre små ting, fordi vi skal jo altså også finansiere det her samfund. Hans Christian Skibby, hvad kommer det til at betyde? I det øjeblik, at vi bevæger os mod en økonomi, der er mindre rigid, som er mindre regelbornet, hvor fagforeningerne spiller en mindre rolle, hvor man faktisk skaber den der frihed. Hvad betyder det så for trygheden, som vi diskuterede før? Jamen, det betyder jo utrolig meget, og det er også derfor, jeg har sagt, at vi er sådan set principielt tilhængere af deløkonomi. Men der er altid mænd ved det, og det er jo altså, at vi skal have det indpasset i den samfundsstruktur, vi har i Danmark, hvor vi har blandt andet arbejdsmarkedsparter, og hvor vi har overenskomster, og hvor vi har en rimelig effektiv skattekontrol, når det skal være i øvrigt. Så er der en række eksempler, der ikke er så gode, kan man sige, på det sidste. Ja. Men vi er jo trods alt et land, som finansierer en høj grad af borgernær velfærd. Og Uber, som du selv var inde på, jamen det kunne ikke være rigtigt, at man ikke stiller de samme krav til deres biler med hensyn til chaufføruddannelser og teknisk udstyr i bilerne osv. Så det skal være på lige vilkår, ellers så skal vi ikke have deløkonomi. Og jeg har flere markeringer, Søren Friis. Jamen vi er jo meget enige i, at der skal være lige vilkår. Det man måske bare kunne gribe, det var muligheden for at sige, jamen hvis vi skal have gjort de her vilkår lige, så kunne vi jo måske også kigge på at afregulere nogle af de meget regulerede, etablerede virksomheder og brancher, vi har i dag. Og så Rasmus Kortfra. Helt enig. Jeg tror bare helt generelt, at vi skal vende os til som politikere, at globalisering er kommet for at blive. De her nye måder at drive virksomheder på, skal vi omfavne i stedet for at være bange for dem. Og sidste pointe, for de etablerede ældre danske virksomheder gør det faktisk ingenting. Jeg tror ikke, man skal være bange for konkurrence for dem, fordi når man bliver udsat for konkurrence, så bliver man selv stærkere, og det gør jo så også, at de gamle store danske virksomheder bliver stærkere i forhold til at klare sig i en international konkurrence, så det er kun godt. Rasmus, hvordan skal vi se på Uber? Hvordan skal vi se på Ryanair? Hvordan skal vi se på de her virksomheder? Jamen for det første, så skal vi lige skille Uber fra, når vi sidder og snakker deløkonomi, for det er faktisk ikke en deløkonomisk virksomhed. Så jeg synes, det er vigtigt, at vi snakker deløkonomi, når det handler om deløkonomi.
Det er klart, at vi ser nogle kæmpe forandringer i vores måde at drive virksomheder på, for vi ser nogle store forandringer i vores samfund. Vi står over for nogle nye udfordringer, vi skal til at leve på andre måder, vi skal til at forbruge på andre måder. Og det giver jo selvfølgelig sætter nogle krav til virksomhederne om, at de bliver langt mere omstillingsparate til at kunne følge med verden. Og der skal vi jo være dygtige fra politisk side til også at hjælpe til med det. Og så vil jeg gerne lige svare den dame dernede før. Det er et spørgsmål, du stillede før, for det handler også om, at vi faktisk kan hjælpe iværksættere rigtig meget og startups igennem det offentlige forbrug. Vi bruger rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Og hvis vi nu i det her nye udbudslov, som Trota er i gang med at se på, fordi han skal gøre det bedre end det udkast, der var i foråret fra den tidligere regering, netop tager af at sætte i, at vi skal være bedre til at støtte vores små og mellemstore virksomheder. Før vi går til sagen igen, helt overordnet spørgsmål. Hvor stor en rolle kommer det til at gøre, hvad politikerne gør? Hvor stor en rolle kommer det til at gøre for dansk erhvervsliv og for iværksætteriet, hvad politikerne gør? Gør det nogen forskel? Det betyder utrolig meget. Og jeg vil gerne løfte blikket endnu mere. Altså, vi lever i en global økonomi. Nu sidder vi her og piller lidt i navlen på, hvad vi kan gøre i Danmark. Altså, vi bliver jo nødt til at kigge på, at de mennesker, der er dygtige, de gode idéer, pengene, de flyder jo på tværs af landegrænserne. Mm. Og hvis vi ikke skaber nogle vilkår, således at de bedste idéer, de bedste mennesker og de bedste, klogeste penge, de bliver i Danmark, og prøver at udvikle virksomheder herfra, så har vi jo tabt. Sigt, nu er der kun et par minutter tilbage. Vi skal tilbage til salen. Den her, værsgo. Super kort. Jeg hedder Morten Sylvest, og jeg er i høj grad iværksætter. Har været i gang i 4 år, og vi er nu kommet igennem muren, føler jeg, at vi er 18 fastansatte. Men især de 2 første år, de var eddermænd med hårde. Hold kæft, hvor var vi sultne og fattige. Vi brugte alt, hvad vi ejede og havde. Alt og mere til. Og vi ved også det der med, at låne skat, det var vi simpelthen nødt til. Mit spørgsmål, det går til, selvfølgelig til politikerne, men kunne vi ikke frede Sørens medlemmer i de første 2 år, så vi kunne beholde dagpengeretten? Det ville have gjort en verden til forskel for os. Trulsund? Om vi skal frede dagpengesystemet? Nej, dagpengeretten for iværksætter i virkeligheden, det du siger. De 2 første år deres levetid. Nej, det er ikke der, jeg vil starte, hvis jeg skal gøre noget for iværksættere. Jeg mener tværtimod, at der er større mulighed for at vende tilbage til det forslag, som VK-regeringen havde i 2007, hvor vi faktisk så på, at de første 2 eller 3 år, der skulle man have mulighed for at undgå at betale skat, hvor man så kunne bruge de penge, man tjente, for på den måde at få en opsparing. Det kunne vi desværre ikke komme igennem med på det tidspunkt, men det er heller den vej, jeg vil gå, altså give nogle bedre vækstmuligheder de første leveår. På mange måder lidt, eller det Christina er inde på, ja. Det tror jeg vil være bedre. Alright, Rasmus. Jamen, jeg synes, det er en rigtig, rigtig god idé at se på. I stedet for os, vi har et arbejdsmarkedssystem, som holder folk fast i arbejdsløshed, i stedet for at få dem ud og hjælpe dem til at skabe virksomheder. Så selvfølgelig skal man ikke bare sige dagpenge i 2 år, og så kan du starte en virksomhed, men sætte det i forbindelse med nogle forløb, der gør, at man hjælper virksomheden til hurtigere end inden for de 2 år, at få ejerne ud af dagpengesystemet. Alright, afslutningsbemærkninger her. Spørgsmål for salen, ganske kort, den her. Jeg tror, du kan få lov at låne. Det kan være. Okay, tak. Jeg hedder Martin Mosfeldt, og jeg laver typisk en virksomhed en gang om året. Og har derfor en betydelig praktisk erfaring med de vanskeligheder, man løber ind i fra lovgivningens og myndighedernes side. Et af problemerne er, at de forskellige statslige styrelser og kommunerne er meget energiske, når de håndhæver og kontrollerer og gør ved. Sådan lidt uafhængigt af, hvad I skriver i loven. Jeg har lige lavet en marmeladefabrik. Det kostede cirka 500.000. Jeg laver kun virksomheder, der giver overskud, og det gør den her også. Men omkring 200.000 af de penge, det er rent spild, som kommer, fordi kommunens tekniske forvaltning finder på alt muligt gas. Planloven har en ny paragraf 36, som siger, at man må gerne lave det i gamle landbrugslokaler, men de siger, haha, det gør du bare ikke alligevel, fordi vi har også en byggelov, og den er ligesom den altid har været. Alright, lad os få et spørgsmål engang. Det var et spørgsmål. Troels Lund, du sagde det før, det gode ved politik er, at man kan få lov til at prøve flere gange. Helt det der regelforenklingseventyr, kan det lykkes denne her gang? Ja, det tror jeg. Fordi der er sket meget ved det valg, der fandt sted, ud over den katastrofe, at Venstre ikke fik så mange stemmer. Men det, der så er det gode ved det her valg, det er, at nu er der faktisk en bred opbakning til, at vi politisk skal gøre noget ved planloven, og mange af de benspænd, som jeg også startede med at tale om. Fordi det handler både om, at vi fra Christiansborgs side vil detaljere fuldstændig, hvordan planloven skal være, og så handler det selvfølgelig også om, at nogle kommuner så går langt længere i den måde, som de tolker planloven på. Mm. Og det er lige præcis det, vi skal tage et opgør med. Men der må man også stille spørgsmål og krav til politikere lokalt, for nogle gange så
laver de også lige plus moms i den måde, de forstår reglerne på. Men vi kan starte med at gøre reglerne på Christiansborg bedre. Alright, det bliver det sidste ord fra panelet. Tak til spørgerne, tak til panelet. Da jeg startede i Just Eat, der var det en bare tydelig præg af en rigtig iværksættervirksomhed. Altså, jeg sad nede på en lille, faktisk en stor gård nede i Vejle, hvor